Det er ikke for sjovt, de kalder det bundfisk, vel? Du skal bare løfte op, og så køre og rulle hurtigt ind, mens du kører stangen nedad. Så løfter der bare stille og roligt, indtil den kommer opad. Nej, du. Bare lige give det lidt, du, så skal du bare se. Kommer du? Ja, ja. Den har taget lige kælden her. Så skal vi altså bruge sanden nu. Så skal du bare gøre.